Okay. Jeg optager nu. Ja, for sure. Har du joinet mig? Nej, jeg skulle bare lige hurtigt tage min headset på. William. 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 Hvad? Fanden. Hvorfor kan du ikke høre mig? Jeg kunne godt høre dig. Okay, Min mikro er slået fra. Bro, prøv at spille med mig. Imagine. Okay, du skal prøve at køre mig. Jeg skal lige Nej, tage hallo, en tag dig sammen. Vi prøver at køre sammen. Okay, prøv lige vent. Fuck. Okay, vent. Lad mig lige dreje. Bomberklar det. Ikke også en mongol. Ah! Nej! Spinner du? Nå, jeg kan ikke. Ah, Først er min kom. team. Må jeg lige prøve at køre? Ja, kom. Og vi må ikke pull mere, det er gay. Fuck. Og hvordan har du så lort til det her spil? Lad ham være med pull. Så skal du også lade være med pull. Waiting, brother. Why you not waiting? I'm from Uganda. Ikke kør som en mongol her. Kør langsomt. Ja, langsomt. Kom så. Kom så, skal det vist. Nej, hvad laver du, Alec? Jeg er blevet stuck. Kan du ikke skip station? Okay, bet. Så lige vent. Fuck. Tag dig nu fucking sammen. Jamen, så kør det hurtigere. Altså. Get your ass out of here, boy. William. Hvad laver? Pas på, at du ikke kører ind til en scene. Vent om. Vent om. Bro. Hvordan fanden skriver du bare station? Nå, jeg glemte det. Skip den her. What the hell? I'm the Mr. Hvad laver du? Det er sgu dig. Du skubber mig ind i TNT'en. Og hvordan det? Måske fordi du kørte lige direkte ind i mig. Get your bitch ass away from me. Bro, tag nu sammen. Det er dig, der skal tage dig sammen. Du prøver at dræbe dig selv, ja?
Bro. Min computer, den er fucking fryset. 18. Jeg bare lige... Kom, Filmer du lige nu? ja. Jeg spiller noget nyt, det er fucking kedeligt. Ærligt, det er det. Skal vi ikke spille Rivals sammen? Nej, jeg gider ikke helt at spille Rivals. Ikke 1 mod 1, men 2 mod 2. Nej, det gjorde vi i går. Ja. Bro, vil du se, hvad jeg fik væk? Hvad fik du væk med at se lige vent? Det der, som Philip han gjorde, han skrev pæk på den. Det er optaget, din fucking dumbass. Hvad? Ikke noget. Nu står der bare 1. Hvad skal vi spille? Hvad? Okay, jeg finder noget. Skal vi spille Skibidi Toilet? Fordi jeg har en sjovt spil. Det er ligesom den her bilspil, bare at der er en, der skal køre, og så er der en, der skal dreje. Okay. Hvordan skal vi gå? Kom. Kom, hvad fanden får man? Okay, kom, William. Ja, jeg fik noget. Okay, hvad får jeg? Hvad får jeg? Kommer du? Jeg skal lige se, hvad jeg får. Gem. Jeg får jeg får en revive. Nej, jeg vil styre. Jeg vil styre eller gå ud. Gå ind i drive. Okay, jeg driver bare. Vi må ikke køre for hurtigt. Kør nu. Det gør jeg. Er det hurtigste, det her lort kører? Wow. Ah, det er lige. Wow. Hvad laver du? Det er dig. Det er sgu da dig, der begynder at køre fucking... Vi respawner. Kør nu. Hvad laver du? Se, det er ikke mig. Kør nu. Kør hurtigt. Kør hurtigt. Stop, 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 stop. Stop. Kør, kør, kør. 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 Nej! Jeg vil lige prøve at styre. Okay. Vi kan ikke respawn. Bare return til lobby. Kom. Vil du Du skal styre? prøve at køre. Ja. Nej, fuck. Exit. Kom, Alec. Nej, vi tager... Fuck, vi venter lige. Hvor fuck skal vi? Vi venter til dem her. Kom. Er du inde? Ja. Altså, den kører sgu langsomt. Hvad fanden? Vi kører ind i dem der. Nej. Du bare blokerer dem. Bare blokerer dem. Hvad laver du? Bak. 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 Og så bare stop. Nej. Start igen. Start Min- igen. Min mus er Nu skal den. du ikke. Min mus. Eller min mus, bro. Lidt easy. Hvad fanden?
Jeg skal bare lige gøre noget, 2 sek. Du skal skynde dig at køre. Oh shit. Hvor? It's time to go beast mode. Da, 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 da. Da, da, da. Hvorfor ikke? Vi skal ikke vejen. De er døde. No. Jeg stoler på dig. Vi skal gå, når den er grøn. Nu? Nej, den er ikke grøn. Ahem. Bare play igen, play igen. Nu skal du prøve at gøre det bedre. Okay. Kører du? Bilen danser over til ja. Take it on pick. Vi går backwards. Er du klar? Fuck, vi kører bedre end baglæns. Hvordan fanden kan vi bedre baglæns? Jeg forstår ikke, hvordan kan vi bedre baglæns? Kør! Jeg kører lige nu. Og kør. Nej. Blik. Kør fremad. Godt. Og så bak. Sådan. Kør. Ja, forkerte vej. Bak. Jo! Kør. Nu. Snart. Vi må ikke ramme det. Nej! Hvad laver du? Lige. Lige hvad? Join mig. Fuck det her. Det skulle være sjovt. Hvor er du? What the fuck? Hvad skete der? Kom. Jeg er en humble beginner. Kom. Hvor fuck? Hvad er det for en lortemusik? Kom herind. Nej, det er ikke her. Hvor fuck skal vi så? Nå, vi skal oppe. Hvor fuck er oppe? Man skal sådan... Nej, det er du. Er det fordi, du er dårlig til det? Altså... 100% gå forfra. Det kan man. Ja, du skal bare gå forfra. Fucking lort. Ej, Liv, det er ikke sjovt, det at spille. Ærligt, det er det ikke.